Har man penge, så kan man få. Har man ingen, så må man gå. Det er logikken i bagerbutikken, og det er også logikken i erhvervslivet, når der skal investeres i teknologi, viden og udstyr, som kan øge produktiviteten og skabe vækst. I Danmark skal vi leve af vores virksomheder. Derfor skal vi ikke lægge byrder på dem, men gøre det til en god investering, at de lægger deres guldæg i Danmark. Det kommer godt igen. Jo færre omkostninger vi lægger over på virksomhederne, des flere arbejdspladser skaber de i Danmark. Mange virksomheder kan i dag placere sig hvor som helst. Hvis omkostningerne er for høje, så finder virksomhederne et andet sted, hvor de er lavere. I en lille, åben økonomi betaler man en høj pris for at have nogle af verdens højeste skatter og afgifter. I Danmark er det særlig vækst- og iværksættervirksomheder, som udgør fremtidens jobmotor. Og hvad gør vi her? Vi spænder snubletråde ud for dem. Iværksætterskatten er et godt eksempel på en særlig dansk skat, som hvert år betyder, at danske iværksættere og vækstvirksomheder går glip af millioner i investeringer. Det er ikke så svært at gøre Danmark til et mere attraktivt land at drive virksomhed i. Hvis vi sænkede selskabsskatten og besluttede os for, at den altid skal være 5 procentpoint under EU-gennemsnittet, ville det øge Danmarks BNP med 5 milliarder kroner, eller hvad der svarer til en kvart Storebæltsbro, eller på 6 år en helt Femern-forbindelse. Hvis vi fjernede iværksætterskatten, ville det betyde op mod 700 millioner kroner mere om året i direkte investeringer til vækst- og iværksættervirksomhederne. Det ville skabe tusindvis af job og skæppe godt i statskassen. Hvis vi fjernede alle de afgifter og byrder, som ikke engang giver et provenu, der står mål med indsatsen for at inddrive dem, vil vi være godt på vej til at gøre Danmark til et attraktivt land at placere sine investeringer i. Forandring i dag, vækst i morgen.